Hej og velkommen til den her video. Det er en opdatering på projekt Preferred Bloggers. Sidste gang er jeg lavet en opdatering. Der var det med knap så stort et smil, og det skyldes, at vi var blevet hacket af nogle russiske robotter, eller i hvert fald forsøgt crashet af dem, og vores vietnamesiske IT-firma havde smidt os på porten. Så det hele var meget sort, meget op ad bakke, og jeg var egentlig sådan ret klar til at give op på projektet, fordi det virkede sådan, altså, hvorfor smide flere penge og flere arbejdstimer efter noget, der giver mig så meget modvind. Men omvendt, så havde jeg det også sådan, og det har jeg stadig lidt, at jeg kan ikke give op før, at IT-delen ligesom på en eller anden måde er på plads. Fordi før, at IT-delen er på plads, og jeg har haft tid til at teste, om bloggerne er med, om virksomhederne er med, før ved jeg ikke, om virksomhedsideen eller forretningsideen egentlig holder. Så det må simpelthen, jeg har et eller andet inde i maven, der siger, det må ikke være IT, der gør, at jeg giver op. Og derfor gik jeg på nettet, fandt en hjemmeside, hvor man kan skrive, at man søger nogle udviklere, hvad det er for nogle typer opgaver, man har. Og så kan udviklere i hele verden altså byde ind på opgaven. Og det er jo sindssygt risky, fordi de andre gange har jeg jo brugt halve år på både at finde det rigtige virksomhed, og også opbygge en relation til dem, dem der skulle sidde og udvikle vores hjemmeside. Så det der med lige pludselig bare at skulle finde nogen random på nettet, det synes jeg var sådan lidt mærkeligt. Omvendt, så tror jeg ikke, altså jeg var ikke fysisk placeret i Vietnam længere, og jeg tror heller ikke helt, jeg havde energien til at skulle starte helt forfra, rejse til Vietnam, til at udbesøge virksomheder og finde de rigtige og sådan noget. Så det var på en eller anden måde et long shot. Jeg fandt nogle indere, der fik helt vildt gode anbefalinger derinde. De virkede rigtig dygtige i deres kommunikation, og prisen var egentlig også lidt lavere, end den er i Vietnam. Så jeg tænkte, nu giver jeg dem nogle opgaver og ser, om de kan finde ud af det. Og det værste, der kan ske, er, at jeg ikke kan bruge det, de laver, så jeg tabte nogle penge. Men jeg var lidt klar til at lave det sats for at se, om det kunne være en nemmere løsning, end at skulle hele vejen til Vietnam igen og sidde og holde møde med IT-firmaer. Og indtil nu har det gået sindssygt godt med det her indiske firma. Jeg har hele tiden haft det sådan, at hvis det virkede, var det lidt for godt til at være sandt. Altså, deres kommunikation er sindssygt fed med de andre virksomheder, vi har været en del af eller samarbejdet med. De har været sindssygt dårlige til at give feedback, så nogle gange har jeg ikke hørt fra dem i 4 dage, og så har jeg bare sådan skulle forholde mig til, at jamen, er vi glemt? Laver de noget? Laver de ikke noget? Og de her indre, de har sådan et Google Doc, som de opdaterer hver dag, så jeg kan følge med i, hvad der er lavet, hvor langt er vi med hver opgave. Så det er mega fedt. Det, som der hele tiden har været det spændende, og det, som har gjort mig nervøs med de her indre, det er, at de bare er dygtige til kommunikation, eller kan de rent faktisk også levere noget kvalitet? Og her til morgen, lidt forsinket, men det var egentlig okay, det var retfærdige forsinkelser, der fik jeg de ting, de har lavet. Jeg har haft tid til at gå ind og kigge på det nu, og det har været med sindssygt meget uro i maven, fordi jeg havde det. Ja, det var for godt til at være sandt, hvis det har virket. Og det vilde er nu, at det, de laver, eller har lavet, det ser ud til at være sindssygt godt. Altså, bedre end det, vi har fået lavet hos nogle af vores udviklere i Vietnam. Så jeg er sådan helt op at køre, helt op at flyve, føles stadig for godt til at være sandt, og jeg har det sådan, det har jeg lidt lært af det her projekt, at der skal nok være et eller andet, der crasher på et tidspunkt, og noget, der ikke er helt lige så godt, som det ser ud. Men lige nu, og det jeg har set her til morgen, der er jeg sådan helt op at flyve. Altså, det virker for godt til at være sandt. De kan levere kvalitet, de leverer det til en god pris, de er sindssygt dygtige i deres kommunikation, det hele er en fest. Så jeg smiler stort, det gør jeg selvfølgelig, fordi jeg sidder her, og Preferred Bloggers er lykkes, men også fordi jeg lige nu er på ferie i Kroatien. Jeg er her sammen med 2 barndomsveninder. Det er en af pigernes sommerhus, det her fuldstændig fantastisk, eller hendes families sommerhus. Og jeg vil lave en travel vlog, den vil jeg dele med jer, når den er færdig. Indtil nu, der vil jeg bare lige have lov til at dele den her helt fantastiske Preferred Bloggers nyhed med jer. Jeg håber, I vil fejre det bare en lille smule på min vej.